Sådan der. Sådan der. Ja, undskyld størrelsen, den er lavet til et menneskehoved. Vi prøver lige. Skal du se? Så Henrik ser... Åh, du sidder lidt smule skævt. Undskyld, prøver lige her. Sådan der, ja. Henrik, nu skal vi finde på en rigtig god stemme til dig. En rigtig god mandig stemme, for du er en rigtig mand. Er det ikke rigtigt? Yeah! Henrik? Henrik? Henrik, jeg synes, din stemme er en lille smule høj. Ja. Jeg synes, din stemme er en lille smule høj. Skal vi ikke lave den op? Nej, jeg kan godt lide den. Okay, det er fint nok. Okay. Jeg kan også godt lide dig. Henrik, sådan er jeg altså ikke. Sådan er jeg. Henrik, jeg tror lige, vi skal prøve at lave det stemme om. Jeg synes, den er lidt... Ja, den er lidt høj. Så hvis du prøver lige at gentage efter mig, så sige sådan her. La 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 la. Kan du sige sådan? La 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 la. Henrik, du modarbejder mig lige nu. Skide ligeglad. Du må ikke bande, når du står her. Det er sidste Henrik, prøv at høre. Nu gør vi lige noget andet. Prøv at høre. Jeg har en god idé. Nu står jeg og kalder dig for Henrik. Jeg har en rigtig god idé. Hvis du vil gøre det. Jeg skal tisse. Henrik, ikke lige nu. Vi står lige med dit nummer. Okay. Henrik. Nu er det for sent. Henrik. Okay, prøv lige at koncentrere dig. Okay. Godt. Henrik, hvis nu vi gør det, vi finder på... Henrik, vi står og kalder dig for Henrik. Hvis nu vi gør det, vi finder på et kunstnernavn til dig. Yeah! Vi finder på et kunstnernavn til Henrik. Et sexet. Vi finder på et kunstnernavn til Henrik. Jeg kan se, at han griner. Bare et kunstnernavn. Ja. Okay. Lige om lidt, så tænker Henrik så op. Prøv lige at tænke på et navn. Prøv at tænke. Godt. Mens Henrik kan... Ja, mens Henrik... Mens Henrik... Vi kan ikke snakke samtidig, vel? Nej, så går du heller ikke. Okay, er du klar, Henrik? Ja. Okay, lige om lidt, så vil Henrik afsløre sit nye kunstnernavn. Er du klar på det? Ja. Men inden jeg tæller til 3 og afslører det her nye kunstnernavn, skal du lige tænke på, at din kone sidder dernede og filmer det, og kan finde på at lægge ud på YouTube! Må hun godt det? Yeah! Bestemmer jeg. Så er du klar? Ja! Mine damer og herrer, I skal møde for allerførste gang. 1, 2, 3, Trunde! Du kan ikke hedde Trunde. Skide ligeglad. Ej, ved du hvad? Jeg tror bare, vi skal til at slutte af. Kan du ikke vinke farvel til alle dem, der sidder derovre? Vink lige farvel. Vink lige farvel. Hej, hej. Til alle dem her, der sidder hernede. Og så til den der derovre. Hej, hej. Og så til hende, der filmer dernede. Skrid. Okay, godt så. Skal vi så ikke give Henrik Trunde en rigtig stor hånd med nemmere? Nej. Ja, nu skal du sætte dig ned. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Du skal sød sætte dig ned. Nej. Du skal altså gå ned. Du skal sætte dig ned. Nej! Hvorfor ikke? Jeg har ikke danset endnu. Og hvorfor det? Jeg kan danse. Det er så ikke særlig. Nej, Henrik, du skal ikke. Jeg kan danse. Okay, hvad vil du gerne danse, Henrik? Oppan Gangnam Style. Kom, Henrik!